at skrue rigtig højt op for musikken, der var det det system, vi spillede på. Og det er et system, som koster omkring 80.000 kroner, tror jeg, alt i alt. Ved siden af står Dynacords absolute topsælger lige nu. Det er Delight-systemet, som er et system bestående af en bundkasse med en firevejs forstærker i, elektronisk delefilter og lidt forskellige indstillingsmuligheder. Det system er alle sammen placeret i en højtalerkasse, og man kan sagtens spille på den ene højtalerkasse alene. Det har vi faktisk gjort under lydprøven. Og i samme forstærker trækker man så topkasserne. Og som standard, der er det født med en tovejs topkasse, der hedder D12. Og det er en højtaler, som nogen vil påstå ligner en Electrovoice SX300. Og det har de fuldstændig uret i. Det er ikke en SX300, det er en Dynacord D12, som adskiller sig ved at have en helt anden indmad end SX300, men ellers ligner den lidt. Og den får så i, hvis I kan se de to midterste højtalere, så ser de forholdsvis ens ud, men det betyder, eller det er kun fordi, at den ene er en trevejs højtaler, der hedder 12-3, og som er en storebror til D12, og som lægger sig imellem den største og D12. Da vi er frygtløse og modige mennesker hos Askon, der importerer Dynacord, så har vi valgt at køre hele Ivans koncert i aften på de to kasser. Der sidder to 6-tommer og en diskant i hver, og så har vi sat en powershop, en bundkasse, til at trække hele systemet. Vi har fået lidt hjælp til det her arrangement af TC, og TC de leverer jo, som nogle af jer måske ved, effekter og rumklange og guitareffekter osv. Og her ved siden af står en lille monitor, som er en rimelig fix opfindelse, TC har lavet. En monitor, som er nem at placere på stativ. Den har sin egen forstærker. Den kan linkes med andre monitors. Man kan få et helt lille mixersystem, hvor man kan sætte flere i røverne af hinanden. Man har indstillingsmuligheder her på tonekontroller. Man kan vælge mellem vokal og linjesignal. Man kan ovenikøbet sende sin mikrofon ind igennem den her først. Der sidder en glimrende mikrofon for forstærker, og så videre ind i sin mixerpult. Og den udmærker sig ved at være nem at placere. Den kan også stå på gulvet. Den kan vinkles i tre forskellige vinkler. Og den lyder ikke vanvittigt kønt, når man lytter på den alene. Men når man står, som jeg gør her, og får en masse lyd fra fronten samtidig, så er det en fantastisk monitor. Og den er meget direkte og meget kontant. Og den er meget, meget nem at synge efter. Man har helt klar fornemmelse af, om man stemmer med de andre, når man synger. Så det er en fremragende ting. I systemet deroppe på bjerget, der har vi en TC M3000 rumklang, til at Ivan og vennerne er klar. Det er, at vi spiller lidt musik på de forskellige højtaler. Prøv at skifte en lille bitte smule rundt, og så kan I lytte lidt på det, og ellers så kan I glæde jer til en god koncert. Vi var i Næstved i aftes og lave nogenlunde den samme omgang, og det var en stor succes. Det er løgn. Det er nu, han har læst en brochure. Nu kommer sandhedens time. Fordi nu skal vi synge ud igennem de her højtalere. Buller, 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 buller. Men I skal jo vide, at det er ikke en rigtig koncert, fordi det er jo, vi regner med, at vi står over for musikere og musikers fruer, eller fruerne måske har taget deres mænd med, hvis det er fruerne, der er musikere. Og derfor så skammer vi os ikke, hvis der er noget, der ikke stemmer. Skammer vi os ikke ved at stoppe og stemme på skidtet. Fordi I ved, hvad det handler om. Hey. Okay. Jeg tror, Pedersens guitar er tændt. Tak. Ja, og der har vi den tekniske stab. De er alle sammen veluddannede. De er det, der hedder voksenlærlinge hele bundet. Og vi skal spille nogle sange her. Men inden vi skal det, så vil jeg gerne have lov at præsentere for jer. Vi har en mand med på guitar. Han ved forfærdeligt meget om guitar, men han ved ekstraordinært meget om TC-udstyr. Han sidder lige der, han hedder Søren Andersen. Tak. Så har vi en mand med, som
mere end nogen beviser, hvorfor der alligevel kommer musik ud af de underudviklede lande, fordi i aften vil han bevise, at det der med at trommesæt, det er noget opreklameret pis. Det er slet ikke nødvendigt. På cajon, Jon Grundtvig. Så har vi bestemt os til, at folk i det her lille ensemble, de skal være med i orkestret, hvis de kan spille og synge. Og så har vi bestemt for, at det er fuldstændig ligegyldigt, hvordan de ser ud. Så derfor har vi Annika Askmann på tangenter. Jeg får klø bag. I've said I'm sorry in every street of this town. If there ever was a fool, I better wear the crown. I was aiming for the stars, but I kept on going down. But when did bad excuses ever get a man off the ground? I've said hello in every joint in this town. I've staggered home clinging to every lamppost around. Saluted every failure and every drink to be found. When did bad booze and liquor ever get a man off the ground? When did I first stop believing? Lose grip of my last straw. Hoping to lend off some love on a heap. Got in the steel on a random. Og du kunne drive det vildt. Så nu tilbød assistance, så er det ikke for at tale ned, men hvem ved hvad en sådan fusion kunne ende med. Alting må kunne lade sig gøre med et udgangspunkt som dit. Du må kunne åbne alle døre, hvis du ellers så dit snit. Så må jeg foreslå et venskab, der med tiden kunne blive til mere den slags skil. Og hvis du vil vide, hvordan det bliver, find en plads til mig. Find en plads til mig i dit verdensbillede. Yeah. Jeg slår gerne til som selv en helt ubetydelig brik. Find en plads til mig. Find en plads til mig midt i puslespillet. Yeah. Så kunne jeg blive den brik du savnede mest, hvis den blev væk. Slukket
med penge. Fundet 10.000 løgne at tro på. Kom igen, kom nu nænde. Hele verden venter. Lad historien begynde. Vis nu, hvad du kan. Jeg blev sgu så glad, da jeg opdagede det der dynekort grej, fordi jeg havde en mulighed for at få en anden bil, og så kunne jeg beholde den, jeg havde, og så kunne jeg køre anlæg i den, så jeg var fri for at skræmme den ny. De var helt ens, i størrelse i hvert fald. Og det her dynekort PR, det kunne lige komme ind i sådan en gammel 124 Mercer der, og der kunne også lige være klaver og Sørens guitar og nogle stativer og noget, så kunne vi jo tage ud. Goddag, er det her, vi skal spille? I kommer da ikke kun i den der? Jo, sagde vi og rullet ind. Skøn fornemmelse. Også det, at den kan rulle. I ved, I har lagt mærke til, forstærkerne sidder inde i kassen, og så er der hjul bagpå. Skide godt. Jeg vil bare sige en ting. Det er 3 uger siden nu. Og nu er den ved at nå kun halvanden gang tykkelsen af en normal finger. Når man skal lægge dem ned, og den starter der på hjulet, så kan det lige pludselig gå meget stærkt. Og så kan man pludselig forstå, hvorfor den er så lille, når der er så meget inde i den. For den er kraftet med tung, når den slipper hjulen. Dang! Og så var der folk, der var så elegant, at de fortalte mig, at det kunne slet ikke høres på mit guitarspil. Thank you.
øjne på tigger så vel som royal. Han kender sig selv mellem myter og løgne, som friheden i noget stadig normal. Er kravens bud stadig en og samme, som den møllehave kalder for sin, og gør løgnen alle sande over til skamme, og gør Muhammed Jesus til grin. Så svar blæser i den halve ben. Vi de valgte det, os der bestemmer. Enten er du med os eller også udenfor. Du hører så meget lort. I aften på guitar, Søren Andersen. På papkasse med mere, Jon Grundtvig. Annika Askman på alt det andet. Just one look and he caught fire, a moment, a picture settled in. Whole was his desire, so this story can begin under the moon. Bitter moon, nothing's quite what it seemed in the light of the bitter moon. When he asked her the size of the ring, she said, "You moved too far, too fast." You hear about me, hey, hey, hey. The only true thing is my addiction to the French lingerie. Come and see, cause I'm bound something back for you to wear. If you do, I ain't going anywhere. I said, maybe, baby, when you're strutting your stuff to me. Before you see the ditch, I'm down on my knees, begging you please. Down on my knees, I'm begging you please. Og det kan også blive til for meget snak selv for Knud, så en dag spurgte han, om ikke jeg kunne gøre mig lidt nyttig. Og det betød at køre ud til folk og hente gamle nedbankede klaverer, som Knud så tog ind og fik trimmet op og gjort spilbare, nye strenge, nye hammer, nye bud og sådan. Jeg vil sige på den måde, i dag vejer jeg 100 kilo, dengang vejede jeg 78. Samme knogler, samme højde. Der var ikke mange bøffer der. Og hvis jeg så fik en lige tynd mand med i den anden ende af klaveret, så
så røg der af til en trapflis eller et eller andet. Og jeg kan se nu, for det første, at de rigtig mange flyler, eller rigtig mange klaverer, det var ikke mig, der hentede dem alle sammen, men rigtig mange klaverer var med til at banke Knuds forretning op, for det var godt at købe et klaver for 200 kroner. Tænk, det er næsten ligesom lagerrydning. Vi kommer og henter dit klaver. Du får 200 kroner for det. Og så sælge det igen for 2.500. Det lyder ikke af meget i dag, men der stod det så opretstående, nypoleret, med nye strenge, og det var skide godt. God handel, god, ærlig handelsmandskab. Folk fik et godt instrument hjem, osv. osv. Så jeg har et eller andet sted været med til at bygge den her lille musikforretning op. Jeg er ikke hårdt arbejder hver dag, men jeg har ydet min lille bit skærv, og se, hvad det er blevet til. Jeg mener, her er sgu ingen trapfliser. Her ruller man bare ind. Men det er ikke så meget det, jeg har ydet i forhold til Knud. Det bedste, jeg har ydet for Knud, det er alle de dumheder, jeg begik, mens jeg var i den bagbutik og skulle hjælpe ham. Alt det fjolleri, jeg andre lavede. Fordi jeg prøvede, men jeg var et klods. Og så tænk på det på den måde. Alle de historier har Knud haft at fortælle igennem alle de her år. Se, han blev til noget alligevel. Kløvningen. Og det har kunne holde humøret op på den gamle musikhandler på mangten regnværsdagen, når der var kludet af regnskaberne, det tror jeg. Og alle de nye drenge der, og det går ellers godt derovre i København. Ja, men der var en gang. Så kan vi få alting ned på jorden nemlig igen. Men det er godt at være her, det er godt at se, at fornuftigt købmandskab og en ordentlig måde at behandle kunderne på, faktisk kan føre til et resultat som det her. Og det er en fornøjelse at komme tilbage, især fordi, at der stadigvæk er nogle af de gamle røvhuller, som ved, at det Knud fortæller mig ikke er sandt alt sammen. Tak for i aften. Vi sender jer lige hjem med en kærlighedssang til kunsten. En sang, der handler om en maler. I kender den godt, og I må gerne nynne med, når I ved, hvor vi er henne. Starry, starry night, paint your palette blue and gray. Look out on a summer's day with eyes that know the darkness of my soul. Shadows on the hills, sketch the trees and the daffodils. Catch the breeze and the winter chills in colors of a snowy linen land. And now I understand what you tried to say to me, and how you suffered for your sanity, and how you tried to set them free. They did not listen, they did not know how. Perhaps they'll listen now. Starry, starry night, flaming flowers brightly swirl, swirling clouds and violet haze, reflecting Vincent's eyes of china blue, color changing you. Morning fields of amber grain, weathered faces lined in pain, are soothed beneath the artist's loving hand. And now I understand what you tried to say to me, how you suffered for your sanity, and how you tried to set them free. They did not listen, they did not know how.
perhaps they'll listen now, for they could not love you. Although your love was true, and on that starry, starry night when no hope was left inside, you took your life as lovers often do. But I could have told you, Vincent, this world was never meant for one as beautiful as you. Starry, starry night, portraits hung in empty halls, frameless heads on nameless walls, with eyes that watch the world and can't forget all the strangers that you met. The ragged men in ragged clothes, silver thorn, the bloody rose, lies crushed and broken on the virgin snow. And now I think I know what you tried to say to me, and how you suffered for your sanity, and how you tried to set them free. They did not listen, they're not listening still. Perhaps they never will. Søren Andersen, Jon Grundtvig, Annika Astman. Kom igen en anden gang, det gør vi.